Så er vi til Simridsstraffet, og Martin han er lidt presset, men smiler lidt endnu. Vi vil lige have haft hug på en sideplaner, og vi er ude i 500 fod, og det er ikke Martin, der bestemmer. Så nu får vi se, det ser rigtig fornuftigt ud, så vi må se, hvad der sker. Men vejret er jo skønt, og der er varmt, så der er ingen problemer. Du kan ramme der, så den ikke går bag på mig. Ja. 360 fod tilbage. Og så Martin, er det fedt at få fisk på sideplaner? Det er dejligt, det er først fisk på sideplaner, og den er tung. En gubi. Og husk på, den virkestang, den her. Den står stadig lidt bøjet. Det er den tungeste torsk, jeg har kæmpet med. Nu siger du ikke, det er en torsk, vel? Så kommer vi til at sætte film. Ja. Så Martin, kan vi se noget derude? Sejplanerne er lige gået op. Men vi er helt klar. Alle grader er inde. Martin er ondt i armen, kan jeg se. Ja, det er en lortestang at holde på, den her. Ja, undskyldning er der mange af. Det må jeg nok glemme lige om et øjeblik. Ja, den 100 fod. Så skal vi snart begynde at kunne se noget. Det er faktisk om størrelsen. Ja, det er jeg ikke sikker på, at du skal være. Ikke med de udløb der. En hundfisk, der er kort siden. Du tror ikke, du skal regne med, Martin? 67 fod. 67. Så var den snart kommet op. Når vi skal net, Martin, når du får den helt ind, vil du så tage kameraet i hånden? Der var jeg egentlig helst bare have fisken, men kommer den ud, så kan man snakke med det. Du går ind på midten. Der var det lige guld. Der er sgu ret. Nå, tror jeg. Der var hesten. Hvor er den der? Ja, for os. Ja, faktisk. Der står den ikke. Nej. Det er noget lys. Der ser bare desværre overhovedet ikke træt ud endnu, vel? Ikke det. Så godt, så lægger jeg pres på den. Super! Nej, det er måske ikke sådan her. Woohoo! Sådan! Så vil jeg tage kameraet. Det kører stadigvæk. Kameraet kører, Martin. Prøv at se ned, det er helt fuldt i båd. Ja, så fik vi fisken indenbords.
Og som tidligere antaget, så kan vi med garanti sige, at det er 10 plus det der. Og det er også mere. Vi har det problem, at nettet det er brukket. Så så jamen, vi afbryder, og så kigger vi lige på, hvad der foregår. Det er lige vejen. Martin, det er det, ikke? Skal jeg komme med et bud på vægten? Så. Den er over 13. 12. Den er lidt med hak med stor, den er. Ja, den har vi en task, der sidder helt inde i mundfunden. Ej, jeg kunne godt mærke det der. Der er det mig, jeg skulle gå. Prøv at se kronik. Ja, den er god. Den løber ikke nogen steder. Jeg har en længere tank, hvis der er, Martin. Ja, det var da, jeg klipper kniven. Så tager vi krogen senere. Ja. På min Apex, som jeg vidste skulle give i Sverige. Har du godt, Janne? Har du godt, Janne? Så prøver jeg at holde kontrol på fisken. Og vi kommer til at købe lidt net. Jeg skal nok betale. Ja, skal vi egentlig godt til konkurrencen? Hvor er det rigtig med? Hvad siger du? Skal vi lige tage vægten først? Ja. Nej, det kan vi jo. Ja. Det er jo sødt hjemme. Det er fint, det er fint. Det er op. Det kommer lige der på fast. Det er det der med, at vi varmetæver, det er altid et problem. Rolig ud, du vil lige sidde en gang. Hvad står der? Ja. Jamen, der er ingen krog på. Så kan Jo. Nej, det er kun lige en 10 minutter. Jeg er sgu ked af, at jeg kommer til at lave bådrekord i min båd. Så kan jeg det. Den er mere end 10 plus, Martin. Den er larmebred. Nej. En 11. Godt kilos. Okay. Det er 12,5. Ja, det er i orden. Vi skal lige tage et billede med. Ja, det skal lige sendes til... Skal vi lige tage nettet væk? Jeg kommer der til at få et nyt net. Det gider jeg da ikke. Der kan ikke være i køleboksen. Jeg rev også bare til. Ja. Og den skal også bare ind. Jeg skal have en spot. Papa, han er god til at næste fisk efter mig. Ja, det var helt den var lige i skabet. Der var også meget godt samarbejde med det der. Okay. Det er det der. Lige få... Jeg overvejer lidt, vi tager samme spor tilbage. Ja. Jeg overvejer lidt, vi tager samme spor. Nej, ikke fordi det er en vandringslaks. Ja, så er de hugget.